da vi startede. Ja, så kom med det. Kom, og du skal ikke sludre mig ind i øret. Du skal ikke danse på det bord. Vælt det bord. Kom med dine arme i vilde fægtninger. Og smadre de potteplanter. Vælt din vrede og kul. Lad den dingle omkring et ikke mere tilbage. Skid mig i munden og pisse mig i øret. Kom med inget. Skrid igen. Lad mig kaste dig mod væggen 100 gange igen. Ja, jeg er en væg, og jeg samler på synlige minder. Men mig hvid med kraftige penselklask. Og få den forfærdelige renhed til at krakelere. Forsøm ikke din vrede eller grimhed, din stykke knægt. I'm angry, don't chatter in my ear. Don't dance on the table, just rock it. Come piss in my ear, come shit in my mouth. My purity kills me, come and crack it. Jamen, så havde jeg noget at tilføje. I'll tie you up and I'll break you. I'll shake you and I'll make you. Hvad jeg vil? Come a little closer, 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 closer. Can you feel me now? Can you hear me? Though I rough you up, don't you fear me? Jamen. Ja. Jeg er jo bare en lille bymuserøv, der danser for katten. Jeg er træt og går til ro. Jeg har kun noget at hævne i krig. Og lige nu er jeg hjemme. Mod kvinder slås jeg kun nøgen, eller når de gemmer sig bag mænd, eller mandlig identitet. Jeg har ikke behov for at slås med kvinder, men kvinder har behov for at slås med mig. Jeg slås jo gerne nøgen med kvinder, men det gælder ikke rigtigt, for der er alt for meget sex til, at der bliver tale om en rigtig kamp. Og jeg kan godt illustrere det lidt. Tordner. I feel like a mouse before the playful cat. I tell tales to please the world when I'm home from war with blood in my tracks. I grow weak in front of a girl. Hvordan slås du helst? Prøver at tæmme en vildkat. Den springer på dem, klør krop og brændende blodår. Jeg slås helst med min fortid. Måske helst med mig selv. Jeg slås helst, når jeg kan se mig selv i øjnene. Jeg slås helst med mit klædeskab. Jeg kaster glæderne af helvedes til. Og forsøger helst at ramme noget. Jeg slås helst med ord, så jeg kan udfordre mit mod. Jeg køler ordene rundt, og de skal helst smadre et par glas, et vindue, et håndtag på vejen. Nej, det skal helst skyde et sted som vandfald og drøbbehuller i sten. Allermest må de godt komme tilbage igen, så jeg kan bruge dem igen. Men hvem jeg end slås med, vil jeg gerne se det på min rival, når vi er færdige. Jeg vil se mærkerne, blodet, sveden, savn, smurt ind i grumsede jord og spejlglas. Jeg slås helst med mig selv, den fascistiske narrøv. I don't know too much, please cheese to a cat. Jump on you to face myself, smash the glass and rip the skin, face the freaking fascist me. I think that I can win. Fascist me, I know I can win. Men hvorfor overhovedet slås? Der fik du mig. Du kan ikke slå op, fordi ellers drukner kameraet. Nice enough. Og det var godt, vi